Danmark var det første land i verden til at tillade registrerede partnerskaber mellem mennesker af samme køn, og det 12. land i verden til at lovliggøre vielser af homoseksuelle par i folkekirken. Men folkekirken er kun en del af det danske kristne miljø. Der findes frikirker som blandt andet Apostolsk Kirke og Indre Mission, hvor vilkårene måske er anderledes. Eftersom jeg selv er homoseksuel og ikke troende, er jeg nysgerrig på, hvordan det føles, når ens seksualitet ikke stemmer overens med ens religiøse fællesskab. Så derfor vil jeg undersøge, hvordan det står til med at forene tro og seksualitet i de mere konservative kristne miljøer. Jeg har fået kontakt til en forening, der hedder KNUS, som efter sigende hjælper kristne homoseksuelle til at afholde sig fra deres lyster. Men inden da skal jeg først til Gellerup for at mødes med tre kristne kvinder, der alle kommer fra forskellige kirkelige baggrunde. Hej. Hej. Yes. Slå os bare ned. Ja. Jeg er så glad for, at vi fik Ilde med, fordi vi tre har tit, så nu vi snakker om det her. Ja. Ja. Det fylder meget for os. Vi har været venner en lille års tid, alle tre. Ida, Ilda og Christina har udover en stærk tro det til fælles, at de ikke kun er til mænd. Jeg mener, vi er skabt i Guds billede, og jeg tror ikke, at han skaber forkert. Altså, det er jo som om, man er nødt til at vælge, og at det på en eller anden måde, det er nok lidt blandet. Altså, nogle steder så vil man aldrig nogensinde kunne acceptere en seksualitet, der ikke var... hvor man ikke var hetero, ikke? Men der er jo også nogle kirkesamfund, hvor man siger, altså det, vi accepterer, at det er det, du er, men du skal bare leve i celibat, eller sådan, du må ikke udleve din seksualitet. Ja, altså jeg havde allerede det på fornemmelse som i 3. klasse eller sådan noget, men jeg kom fra sådan et miljø, hvor det var virkelig utænkeligt, og jeg kunne huske, jeg spurgte sådan, der var nogen fra kirken, hvis datter havde valgt at være lesbisk, havde mine forældre sagt, og så var jeg sådan, hvad nu hvis nu jeg har til piger, mor? Og så var hun bare sådan, det kan du ikke være, for det er et valg, og det valg træffer du selvfølgelig ikke, når du er kristen. Jeg har tit sådan skændtes med Gud og været sådan, hvorfor er dit folk sådan her, hvis du, når det ikke er sådan, jeg oplever, du er? Ja, men jeg synes, det er hårdt, og det gør tit, at jeg bliver forvirret over, om kirke er godt. Altså, jeg synes tit, kirke ødelægger mennesker. Kirkekunsten op på væggen, den kan drage mig rigtig meget, sådan sit. Jeg er så vild med den her, hvor Gud giver sådan en krammer. Ja, den kan jeg også godt lide. Når man ikke må det. En af dem, vi er faldet over, det er jo dem, der hedder KNUS, som simpelthen specialiserer sig i det, de kalder sjælesorg mod problemfyldt seksualitet. Det er, at man kan få nogle samtaler med en præst, der så sandsynligvis hjælper en et sted hen, hvor man ikke udlever sin seksualitet længere. Mm. Altså, hvad tænker I om den her slags tilbud? Jeg er rigtig, rigtig meget imod det, fordi jeg tror på, altså der er en grund til, at i statistikkerne, at der er flere med depression, selvmordstanker eller højere selvmordsrate blandt homoseksuelle eller folk i LGBTQ+ samfundet, i særdeleshed dem, der er i religiøse miljøer. Det er så frygteligt. Jeg kender både en, som der blev indlagt på psykiatrisk afdeling, fordi han fornægtede sin seksualitet så længe, fordi han har været i sådan et forløb ved nogle andre, der ikke længere gør sådan noget. Men har gjort det i lang tid. Og jeg kender andre, der er blevet selvmord. Det er jo kærligheden, de tager fra mig også. Det er jo ikke kun sex, det tror de altid, det handler om. Eller sådan. Jeg kan ikke forstå, at man tror, man hjælper folk ved at fornægte så stor en del af dem. Der er en grund til, at folk bliver psykisk syge af det. Altså, fordi de skal sådan skære en side af sig selv væk. Jeg synes, det er så forfærdeligt. Jamen også fordi, jeg synes jo generelt, at Bibelen beskriver seksualiteten som noget meget smukt, egentlig. Og sådan... Men sådan, okay, den seksualitet, jeg udlever, den er grim, og den er ulækker, og den er forkert, og den er pervers, og sådan noget. Det synes jeg bare er, altså det gør mig virkelig sådan trist. Jeg synes virkelig, at det var hårdt at høre deres oplevelser, og jeg kunne forestille mig, at det gør noget ved ens mentale helbred. Jeg vil derfor snakke med sociologen Siri Ede, der har forsket i LGBT-sundhed og det, man kalder minoritetsstress. Men helt overordnet er det jo, hvordan ydre faktorer påvirker, hvordan du kan håndtere din hverdag, og hvordan dit helbred rent faktisk er. Helt kort, så er det jo selvfølgelig, at det at være en minoritet, betyder, at du har stresser i dit liv. Altså nogle stresser, som gør, at du har mindre gode forudsætninger for at have det godt helt overordnet. Som du ved, så tager vores dokumentar udgangspunkt i de her mere konservative kristne miljøer.
Og kunne man forestille sig, at der vil være en højere grad af minoritetsstress, hvis man kommer fra et sådant miljø? Det tror jeg jo helt specielt, der kan være. Du er udsat for mindre stress som en seksuel minoritet, end du var før i tiden. Men til gengæld, hvis du så indgår i et meget konservativt kristenmiljø, hvor der måske stadig bliver set meget skævt til andre seksuelle orienteringer end heteroseksualitet, jamen, så har du jo den grad et lag af stress der, ikke også? Så det er jo faktisk et eksempel på, at måske en meget, altså det er jo også det, hvis man er en del af sådan et miljø, så går også ud fra, at det er et meget sådan stærkt socialt netværk, man har der, og et meget vigtigt netværk, og derfor bliver det også så meget desto vigtigere, at de accepterer og forstår din minoritetsstatus. Det er blevet tid til, at jeg skal mødes med foreningen KNUS. Næste station, Middelfart. Turen går til Nykøbing Falster for at tale med Ole Breinsin, der til dagligt arbejder som præst i Apostolsk Kirke. I dag handler det dog om hans rolle i foreningen, hvor han hjælper personer med såkaldt problemfyldt seksualitet gennem sjælesorgssamtaler. Normalt så vil vi have bordene spredt mere ud, og så vil vi sidde og spise her efter gudstjenesten og have fællesskab. Jamen, altså det her, det er en gammel baptistkirke, ja, vi har købt for nogle år tilbage. Vi er en frikirke. Vi vil sige, vi er jo ikke sådan, altså vi er ikke understøttet af staten eller en del af det offentlige system på nogen måde. Nej. Drevet af frivillighed, ikke? Et netværk vil vi helst kalde det, som jo så er KNUS, kristen netværk for udfordret seksualitet, hvor vi prøver på ligesom at samles, os der ligesom oplever homoseksualitet eller lignende, men helst vil leve efter det, som vi ser som bibelske standard, som er altså mand og kvinde i ægteskab. Som sjælesørger, som præst, så min primære opgave, det er at selvfølgelig lytte og være til stede og gå et stykke vej med dig, men det er også at forkynde Guds ord til dig. Så der vil jeg kunne finde på at sige, jeg tror, at Bibelen siger sådan her. Men at man ligesom er tydelig, så folk ved præcis, hvad de går ind til. Mm-hmm. Så du skal ikke forvente et neutralt rum, når du går til en sjælesorgssamtale. Og det er også meget sådan klar og tydeligt omkring, hvis folk de henvender sig, at det her det er ikke neutralt. Vi har en holdning, vi har en værdi. Selvfølgelig har vi dem, der kommer og siger, jeg vil være heteroseksuel, jeg vil være almindelig, eller sådan, ikke? Og der er det altså ikke det, vi siger, ja, men selvfølgelig skal vi nok hjælpe dig med at blive almindelig, eller en rigtig mand, eller hvad det nu kan være. Det har ikke, altså, det tror vi ikke på er sundt, og det tror vi heller ikke på nødvendigvis er det, der skaber lykke, eller det tror jeg absolut ikke, det er. Tværtimod så det her med ligesom at finde sin værdi i noget andet, end, altså, og i det her tilfælde hos Jesus, er det, vi tror på, der giver værdien for fuld skrue. Så derfor vil jeg ikke kalde det omvendelsesterapi, fordi vi ikke forsøger på at ændre seksualiteten, men forsøger på at hjælpe folk med at leve i deres seksualitet, uden nødvendigvis at leve den ud. Eller hvad? Jo. Ja. Altså, ja. Må jeg spørge, nu ser du dig selv inklusiv. Må jeg spørge, hvad du tænker med det? Hvad jeg tænker med eller, det? Eller hvad du mener med det? Ja. Jamen, jeg har selv homoseksuelle følelser. Så det er det. Og har været på vandring, og er på vandring, og så videre. Så derfor så, ja. Og jeg har været så meget frem og tilbage, skal jeg sige det? Skal jeg lade være med at sige det? Og jeg har også en kone, og jeg skal også tænke på hende. Ja, i det. Men tænker også, altså, det er også vigtigt for mig at sige, det er ikke kun, eller nu skal jeg lige finde de rigtige ord. Bare tage den til. Ja. Jeg tror, jeg er træt tråden. Men du vil godt, altså, du kan godt leve med den risiko, der er. Men jeg tror, i det øjeblik, at man forsøger på, at, eller i det øjeblik, man arbejder med mennesker i det hele taget, både som præst, som
Nu min kone, hun arbejder i psykiatrien som sygeplejerske. Der er også en risiko for at fejlbehandle. Der er en risiko for at gøre fejl, lave fejl i det hele taget. Ikke? Det vil der altid være, når man arbejder med mennesker. Der vil altid være en risiko. Så den kan da godt få mig til at bæve, og den kan godt få mig til at tænke, men på den anden side, så synes jeg også, det ville være kujonagtigt bare at stikke halen mellem benene og så sige, fordi der er en risiko, så kan jeg ikke støtte de mennesker, som egentlig gerne vil have støtte her. Men risikoen er det selvfølgelig. Så. Vi tror på, at Bibelen siger, at seksualitetens udlevelse hører til inden for et ægteskab eller ingen sted. Så derfor så vil vi kalde det at leve eller udleve de homoseksuelle følelser som syndigt. Hvor selve det at have følelserne, have tankerne, have lysten, det er ikke synd, det er ikke, altså det skal du ikke have skam over, det skal du ikke have skyld over, det skal du ikke, altså. Hvordan oplever I, at det virker for de mennesker, der går til sjælesorg? Altså sjælesorgen, jeg synes, de fleste giver udtryk for det der med, at man har kunnet spejle sig hos en, som har haft det, eller har det på samme måde som en. Så det er der mange, der ligesom giver udtryk for, at det var en befrielse. Men altså den målet her, efterfølgende, ja. det er, at man ikke udlever det. Det vil være, ja, det kan man godt sige, det er. Ja. Det vil være et mål, ja. Fordi vi ser den del som reelt syndig. Og der bliver det selvfølgelig kontroversielt. Og svært. Ja. Okay. Men igen, altså, jeg tror, det er vigtigt for mig, sådan ligesom den her, hvis du så, altså, at fordi at jeg oplever det sådan, og at jeg tænker det sådan, så er det ikke det samme som, at jeg skal pådutte det hos den, som vælger at udleve det. Jeg kan sagtens sætte mig ind i, at trosfællesskaber betyder meget for mennesker som Ole, og det virker tydeligvis for ham at afholde sig fra at udleve sine homoseksuelle følelser. Men jeg kan alligevel godt forstå, at det sætter sine spor hos Ida, Ilda og Christina, når de ikke har lyst til at give afkald på den del af dem selv. Det tror jeg også, det vil gøre for mig.